tror, det vil være svært, fordi DSB er jo ved at afhænde det hele hernede. Ja, men det er også med henblik på de kommende 10 år, ikke? Ja. Og der har jeg bare tænkt, at forureningen kunne komme til at sætte en stopper for det, ikke? Hvis man skulle lave et eller andet her. Det vil jo være sådan, når nu DSB, vi har jo fået at vide, at vi på et tidspunkt skal købe det, vi bor i. Enten det så bliver som lejer eller som andel, det ved vi jo så ikke, hvordan og hvorledes det bliver. Ja. Men når det kommer så vidt, så må de jo så tage højde for, at jorden er forurenet. Ja. Og så skal de jo så også tage højde for, at det er jo i industriområdet, vi faktisk bor i. Ja. Ikke? Det må så give et eller andet afslag på en pris. Ja. Det må man sige. Det er jo faktisk også sådan, at de DSB-arbejdere, som stadig arbejder her på den anden side af, skøjtebanen der, de har jo faktisk heller ikke adgang til at bruge området. Det er en helt anden virksomhed som ejer. Ja. Det er udviklingsejendommen. Ja, og jeg kalder det jo for afvikling, for de afvikler jo alt det. Ja. Alt det, der er tomt og ikke de kan få leje ud, det sælger de eller river ned. Ja. Og det er jo måske også kun et spørgsmål om tid, så bryder ordnerboligen måske ned. Ja. Ikke? Og der er ikke penge nogen steder til at holde det ved lige overhovedet. Selv, det er uanset om det er DSB udvikling, eller det er Band Danmark, eller det er DSB, eller DSB udlejning, eller hvad det er. Det er jo mange forskellige firmaer i et firma, det hele. Ja, lige præcis. Og der er ikke nogen penge nogen steder. Jo. De siger det jo også meget symbolisk til det med, at man fyrer gartneren, ikke også? Ja, Fordi nu bliver man ikke råd til at vedligeholde stedet, ikke? Så nu er det bare et fuldstændig forladt område, ikke? Ja. Som ikke engang tjener nogen penge ind til, for det bliver ikke lejet. Jo, men der er stadig, altså håbet er jo, at hvis der er nogen, der sådan virkelig får øjnene op for det, og synes, at de vil lægge nogle kræfter i at gøre det her sted til en form for midlertidig byrum, ikke? Og vores opgave er sådan lidt at på forhånd at have redegjort for den eventuelle jura og sådan situationen, og hvad de har at gøre godt med, ikke? Men det tegner ikke så lyst. Altså, vores mål er jo at få jer som de potentielle brugere, først og fremmest brugere, til at have noget at sige, hvad der kommer til at ske på det her område. Dengang I snakkede om at leje det sammen med DSB, og det var for dyrt, hvad for nogle visioner havde I med stedet, og hvilke behov var det? Jamen, vi havde jo den idé, at vi kunne sige, så har vi et område, hvor vi kan gå ned. Børnene kan gå ned og spille bold dernede og lege dernede, og vi kan have et eller andet krog hernede, hvor vi kan sætte en grill op, og vi kan sidde og grille og sætte nogle borde ud, og så kan man, uanset hvad dag det er, så kan man bare gå herned, og børnene kan ramme herned uden at lege, uden at de generer nogen andre her. Og det, vi synes jo alle sammen, det var en god idé. Det synes DSB også. Ja. Men da så vi fik at vide, at det koster 40.000 om året, det er så, jamen, det siger jo sig selv jo, vi er jo kun 33 lejemål, og vi kan jo ikke stramme 30 eller 40.000 op overhovedet, vel? Nej. Og der, på det tidspunkt, da vi snakker om det, har der aldrig været penge imellem os. Nej. Der var aldrig nævnt ordet penge. Nej. Det sagde du godt. Det var senere i forhandlingerne, de overhovedet begyndte at snakke om det. Så det vil sige, at officielt så må man slet ikke være her lige nu? Jamen nej, altså, vi har jo nogle gange, da det blev holdt hernede, og man har holdt fester herinde, ikke? Der er jo mange, der har holdt fester hernede på den ene og på den anden måde. Og så har vi har jo indkøbt et stort telt, 5x8 meter, tror jeg det er. Så man kan sætte op hernede, og så i forbindelse med Portnerboligen holde noget der, ikke? Ja. Og det har vi jo da haft nogle gange, ikke? Ja. Men efterhånden, der er jo ikke nogen, der vil gøre noget ved det, jo. Nej, som du siger, det er kategori 4. Ja, jorden er forurenet kategori 4, og det er jo over det hele, jo. Ja. Ikke? Det fortsætter også ned til tømmer. Det gør det er jo også. Hvis du kigger deroppe, så de har lavet en vold deroppe, ikke? Ja. Og det har de jo gjort, fordi de må ikke flytte jorden, fordi den er forurenet. Okay. Du må ikke flytte jorden deroppe fra og ud. Den skal blive, hvor den er. Ja. Derfor var de nødt til at lave en vold, jo. Ja, okay. Simpelthen. Det kan jo ikke gå mening. Når vi så mødes her på onsdag, nu har du sagt ja til at komme, og det takker vi meget for.
din dyrebare tid. Tror du, der er nogen her fra kineserbyen, den gule by, der kunne være interesseret i at være med til at... Personligt tror jeg det ikke. Nej. Men det kan godt være, men så skal det være... Personligt tror jeg ikke, der er nogen. Tror du, det kunne hjælpe, at vi måske spurgte dem ind til, hvilke drømme og hvilke tanker de havde og behov for at udnytte sådan et sted, hvis man nu kunne lave det attraktivt for dem? Tror du, de kunne være interesseret i at måske være ind over processen? Nej. Hvis vi, fordi, Det kan måske godt være, at der er en enkelt eller to, men generelt tror jeg. fordi vores formål med projektet er nemlig at have jer som målgruppe. Fordi vi vil gerne være, hvad kan man sige, i respekt for dem, der faktisk har brugt stedet og har et forhold til stedet. Og som potentielle brugere, fordi I bor så tæt på, er en del af området, synes vi, det er helt sikkert oplagt at udnytte stedet til jeres fordel. Men det er jo også en konklusion, hvis I slet ikke Ja. har lyst til det, så skal I selvfølgelig også bare Jamen, fri. du skal regne med, at størstedelen af dem, der bor derovre, de er jo over 50, ikke? Ja, Ja. det er nemlig også det. Det gider ikke spille på. Der bor pensionister derovre, ikke? Ja. Og det, jeg tror ikke, de har nogen interesse i det sådan. Jeg mener, Det tror jeg ikke. det er klart. Det kan godt være, at der er nogle af de unge derovre, som siger, jamen det er en god idé. Jeg synes selv, det kan være en meget god idé. Men jeg kan jo kun svare for mig selv. Ja, Ja. selvfølgelig. Det er klart. Men Det synes jeg... det er noget egentlig det, Ja. som jeg ved af det. Ved du er bare sådan en historisk fact. Ved du, hvornår at portneren ikke længere havde adgang til huset og Nej, vejen? det ved jeg ikke. Nej. Men det er jo mange år siden. Ja. Det var, og så var det jo så, at idrætsklubben har fået lov til at bruge den, ikke? Ja, lige præcis. Det Så er de jo lejer sådan- bolig nu. Ja. Ja. Men det er jo mange år siden. Hvad hedder det? Nu har vi set lokaludvalgets forslag til, hvad der kommer til at ske. Hvad de tænker, der kunne ske ved de grønne arealer herude i 2023, når den gang bliver offentligt. I hvert fald efter planen. Og de har masser af planer med fodboldbaner og sådan noget. Hvilket selvfølgelig henvender sig meget til Vesterbros lokalbefolkning her udenom selve byen. Hvad tror du sådan en initiativ har at sige for jer, der bor her i en gul by? Jamen, det ved jeg ikke, fordi så vil vi jo så bare blive overrendt det hele Vesterbro. De jo kommer ned og... Det vil jeg tro, men altså, det kan jo også godt være, det ved jeg ikke. Fordi der sker jo meget også over i havnen, og der bliver også bygget noget, og der er også mange planer med noget derovre. Og sådan noget. Der er også planer med alt det her op, og de har lavet sporene og sådan noget. Der er også planer om at lave noget deroppe med grønne arealer og områder og sådan noget. Ja. Men hvor meget og hvor lidt, Nej. Der er også 10 gode år, ikke? ja. Det er også, Ja, det vi kan ved vi da jo godt. selvfølgelig, at det måske kan være lidt uaktuelt at snakke om noget, der sker om 10 år. Men ideen om at, ligesom at få den gule by med ind over projektet, sådan, så det ikke bare bliver lokaludvalget og Vesterbros beboere, så bare kommer ind ved det område og tager det til sit. Altså man ligesom respekterer historien, der er herude, og menneskerne, som har gjort sted til det der. Så man ligesom varebeholder det. Jamen, hvis man kunne det, så det ville være et kæmpe arbejde at få det op at stå på den måde. Det. Ja. Men det tror jeg, det er ikke bare sådan lige at knipse fingrene og så sige, så gør vi sådan. Nej, det tror jeg da. Så det tror jeg, der ligger et kæmpe arbejde. Ja. Ja. Hvordan, nu kender du jo mange af de arbejdere, som stadig arbejder herude i maskinfabrikkerne og sådan noget. Hvordan tror du, at de kunne udnytte områderne her? Tror du, de kunne være interesseret i det? Efter arbejde, eller? Tror jeg. Nej. Tror jeg. Ikke, så skulle det have været for 50 år siden, eller måske mere. Så kunne det godt være, at de havde måske. Ja. Og hvor man siger, at dengang der var mange arbejdere hernede og sådan noget, ikke? Og der kunne det godt være, at der var nogen, der var interesseret, men jeg tror ikke. Nej. Mange af dem, der er, de bor ude på byen og har deres ejer og sådan noget. Ikke? Ja, ja. Men altså, i og med, at vi laver sådan et arrangement på onsdag, hvor der kommer folk ind og sådan noget, altså, så risikerer vi jo også, at der kommer folk ind fra Vesterbro, ikke? Altså, Hvor mange tror du, der kommer? jeg tror ikke, det går særlig meget, men bare sådan rent principielt, ikke? Altså, vil det, er I overhovedet interesseret i sådan en slags arrangement her? Ikke at, altså, Det ved jeg ikke. udover Jeg det er kan- sikkert jeg- meget hyggeligt, at sådan, Jamen, det kunne da godt tænkes, det var, men altså,
Det kan da godt være, det vil være interessant, det ved jeg ikke. Ja. Men det er jo svært at sige. Ja, men det er jo også Ja. fuldstændig hypotetisk spørgsmål. Men Men det er jo et spørgsmål om, hvor mange kommer der, og hvor meget interesse er der i det. ja, Men altså, først og fremmest er det tænkt til jer, der bor og arbejder derude. Det er vigtigt at pointere det. Vi har inviteret nogen fra lokaludvalget for at lige fortælle, hvad deres planer er. Og så kunne det være fedt, hvis I måske kunne have en dialog med dem og sige, at vi har tænkt os sådan her. Sådan, så man ikke bare står der uden rigtig nogen dialog, og så bliver det 2023, og så er der bare nogle... Du ved, man er totter på hinanden, ikke også? Men jeg tror alligevel, uanset hvordan man vender og drejer det, så vil kommunen komme ud med en kommunalplan om området, og så vil der være en frist, hvor man kan lave nogle indsigelser og noget, og så bliver det bare, som de har lavet lige. Ja. ja. Men det er i hvert fald godt, at I kan få sagt et eller andet. Ja, på nuværende tidspunkt. Der kommer folk fra lokaludvalget og miljøpunkt og hvad var det ellers egentlig? DSB Så bliver det jo selvfølgelig. en lang dag, tror jeg på. Ja, det gør det. Vi starter tidligere om morgenen og dekorerer haven. Så er mange at tage imod. Og så får vi en lille rundvisning i Jørgen, som vi også fik i mandags. Okay. Inde på værkstedet? Inde på værkstederne, ellers så er jeg rundt her Ja. og får den samme rundvisning. Ja, okay. Jeg skal jo først komme kl. 3:30, har jeg aftalt. Det er klokken 3, du skal komme. Det er klokken 3, ikke? 4. Okay, nå. Vi mødes, jeg tror det er god nok. Ja. Jamen, det ved jeg ikke, men det kan godt være, jeg kommer lidt før. Men... Du er i hvert fald velkommen til at komme og drikke en kop kaffe før. Ja. Eller en øl, hvis det skulle være. Jeg Ja, hyrer. jeg må